skat. Der er masser af billeder, Lykke. Jamen, jeg filmer. Ej, hvor vildt. Nej, det er helt fantastisk, er det ikke det? Det er så vildt. Den er godt nok stor. Ja, det var du. Wow. Hvor er det vildt. Det glæder mig til det måde. Kom nu, mor. Jeg står halen. Jamen, jeg filmer. Wow! Så I det? Ja. Wow!